What up, fam? Jeg skal fortælle jer noget, ikke? Hvad er Jonsson & Co? Ja. Jeg lavede en stream i går. Jeg har lige fået det at vide. Jeg ringede op på politiet i går. For jeg skulle i retten her i dag. Når jeg optager den her video. Jeg skal jo egentlig bare møde enten i morgen, eller altså, i dag, eller i morgen. Jeg mødte i dag for at få det overstået. Jonsson, da jeg var 24, og jeg var ikke lavet YouTube, så havde jeg så var der nogen, der... Var der nogen, der købte et firma med mit navn? Det var jeg stadigvæk, har Michael Hansen, der overtager mig til det. Der er en der Mark, han lå som om, han var mig. Firmaet var i Helsingør. Eller jeg hører som. Og jeg var ikke så meget, jeg var ikke, der skete ikke så meget med mig. Så snart jeg kom hjem, ikke? Fordi når de skulle bruge mig, så var jeg der. Når de ikke skulle bruge mig, så havde jeg fri. Så slap jeg bare af. Højn og hash. Jeg var 4 år gammel, jeg var ung og dum. Så jeg var firmaejer. Der stod, jeg var firmaejer. Men firmaet gik i konkurs. Hele det her kup her var i 3 måneder. Det var et kup. Det var et korrupt firma. Jeg fik 300.000 for det. Og det var ikke kun i penge, det var også i gaver. Hvis vi tænker sådan, ikke? Hvis jeg tæller penge, så tror jeg, så er jeg blevet snydt, men jeg fik gaver. For eksempel, de gjorde ikke videoer, jeg lavede på de kort der. Det vil jeg gerne indrømme om nu. Jeg ved ikke, at jeg skulle ikke have brugt det, hvad nu det hedder. Men jeg brugte det mest på mine venner. Jeg gav Aspen gaver, Gaspus gaver, off-cam. Jeg brugte det mest til at gøre mine venner glade. Det er fordi, de hører ikke der er lavet på, til Aspus, Aspen, hvis I ser det her, ikke? Eller jeg ved, Aspus ser det her. I don't know, hvis Aspus ser det her. I don't know, hvorfor, men nu fortæller jeg ærligt, ikke? De hører ikke kort, der var Jonsson & Co, og det var korrupt, ikke? Der var 10.000 på dem hver, det kan I godt huske. Og så, ja, jeg brugte dem på jer. Jeg kunne ikke bruge dem på mig selv. Men jeg brugte dem på Aspus, og jeg brugte dem også på mig, rumvæsen. Det er derfor, det var så fedt. Jeg gav gaver til mine venner, støttede dem. Jeg tog en chance, fam. Det gjorde jeg. Og det på mine venner. Jeg gav også nogle gaver til min mor og min far. Men jeg skulle også bruge de fleste penge på at tage husleje. Og jeg gik ikke i skole, og jeg brugte stadig ikke med svare. Jeg skulle stadig tage husleje. Jeg havde ingen indkomst ud af den her. Men de penge gjorde ret hurtigt, fordi jeg brugte dem meget på mig selv. For eksempel, jeg fik også et, hvad det hedder. Så var der en af Mark. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt ham lige før. Jeg er bare så målløs over det her. Det er endelig over. Det her bliver intens. Det var ham, der lød som, han var mig. Mark, han er dansker. Han bor i Herlev, men jeg ved ikke mere. Jeg ved, hvordan det ser ud. Hvor han bor, men jeg ved ikke adressen. Og jeg ved ikke, om han er flyttet. Ham Mark der sagde til mig, at han ville ringe til mig, hvis vi lader et kup til. Men han har aldrig kontaktet mig. Jeg har fået et nyt nummer. Og Mark vidste ikke, at jeg lavede YouTube. Det fortalte jeg aldrig den der. Så hvis I driller mig med det, så kan jeg bare lige sige, hey. Der kommer en advokat. Nej, ikke det. Nej, der kommer ikke en advokat. Jeg går for langt frem. Sidst skal jeg så Mark, der gav mig 12.000. Hvad? Ikke engang 12.000. Han gav i hvert fald en del kontanter i hånden. Jeg tror, det var 6.000. 12.000? Nej.
fik mellem 6 og 12.000 i hånden. Jeg kan ikke lige huske det. Jeg brugte de penge ret godt. Og en plade. Det var det, jeg fik. Jeg fik også mere end det. Men det var bare det sidste, jeg fik. Så i det hele taget. Jeg vidste ikke, hvad det var derfor, jeg holdt min kæft. Altså, når de gav mig gaver, de fik mig til at holde min kæft. Og jeg skulle, jeg blev lovet så meget, ikke? Så hvem vil sige nej, fam? Hvem vil sige nej? Og ingen vil mistænke mig. Det opdager jeg nu, ikke? Ingen vil mistænke mig, jeg ser lille og sød ud. Så hvis Harry Styles gjorde det der. Jeg har taget Rising, som Harry Styles faldt ud af. Og Night Horn. Og Beyoncé. Hey. Men skal jeg lige seriøst her. Sorry. Det er bare over. Mark sagde, at han ville kontakte mig igen. Men han sagde, at jeg skulle den her arbejdstelefon her, ikke? Og så, når gældstillingen ringede, skulle jeg sige, at firma går konkurs. Men så er der stadigvæk en hoved, så er der stadigvæk en ret. Så kom der en retssag. Det er arbejdsretten, foranretten. Det var jeg til. Eller det var jeg ikke til, det har været. Du skal også se, fam, ikke? Det firma, der havde allerede problemer. De skyldte penge i forvejen. Det var sådan helt færdigt. Det var sådan der, fuck, jeg kan forstå ikke, nogen kan have det der firmas navn. Men nogen fik lidt, og nogen fik ikke så meget. Det gik konkurs. Det er konkurs, og det var et APS-firma, så jeg ved, at man ikke får noget. Det sagde Mark også til mig. Og i dag var jeg i retten, for jeg skulle snakke med en advokat, og det vigtigste var, at jeg kom. Jeg kunne fortælle dem sandheden. Det er alt, hvad jeg fortæller nu. Advokaten sagde, at de lyttede på mig. Jeg fortalte mig Michael, for Michael Hansen fik mig ind i det her. Og jeg fortalte, hvad han ellers gjorde, så det er ikke vidt for mig. Men det er fordi, at Jonsson & Co. har købt for 1 millions værdi guld. Så, hvad nu der? Og det vil de selvfølgelig gerne have, for jeg står til firma konkurs. Så du kan vide, hvad det guld er. Og jeg ved det ikke. Så Michael får det, og jeg tror, de vil efter ham Mark. Jeg kan ikke sige, at han vil kontakte mig. Jeg ved ikke, hvor lang tid det går. Men det er, at jeg ved, at han ved, at man ikke får noget. Det betyder, at det ikke er mit problem. Jeg føler meget, at Mark kommer til at mødes igen. Den der gang skal jeg sige, hvis det er ham. Hvis det var det rigtige nummer. I don't know, hvis det skal på YouTube-fam. Jeg føler bare, at jeg bruger for at fortælle sig ham. Så det var det, jeg skulle. Jeg vidste ikke det med guld der. Jeg vidste ikke noget. Jeg vidste bare, jeg skulle i retten. Og politiet ringede til mig, det var, som jeg sagde før. Og de sagde, du skal møde i retten i morgen. Og så gjorde jeg det. Og det var i dag. Så jeg vidste, at man ikke får noget. Og jeg er fri. Så venter jeg på, hvor jeg er rent, og jeg finder noget med mere. Så your boy is free. Hey! Jeg aner ikke, hvordan jeg har haft det. Jeg har tænkt på det her hver eneste dag. Okay, yes. Nu har jeg glemt det, ikke? Det er derfor, jeg røg så meget, fordi jeg tænker på det hver eneste dag. Ja. I'm free. I sidste ende hjælper dig at sige til andre fan. Jeg tror, jeg har vokset med opgaven. Jeg tror, jeg er ved at blive voksen. Er det rigtigt? Jeg er meget lavet nu. Men hey, I'm done. Jeg tror, jeg uploader den video til streamer. Now I can concentrate on making YouTube fam. 100%. Hey. Og stadig gå i skole. Hey. Jeg håber, jeg får tabet, at jeg kan se den her video endnu. Fordi for det første, så skal jeg alligevel fortælle det i morgen. Så vent lige, det vil jeg se den her video, jeg mener det virkelig. Hey.
Like, subscribe.